Altså, hvad synes du om klatringen? Det er ikke været så galt, så svært igen indtil lige nu. Nej. Det her, det er helt klart det sværeste. Og hvis du lægger mærke til, hvor langt der er op til den næste not. Ja, det gør jeg Sådan. Godt klaret. Ingen slinger i valsen der. Ingen slinger i valsen der.